er vi kommet hjem her. Og det er virkelig, virkelig dejligt. This is our room. Det er virkelig nice. Der er lige sådan en lille, vi kom ind. Hvad er det her? Nå. No. Hvad? Hold da vent. Der er toilet herude. Går et toilet med andet sted? Det er slet ikke set. Næ. Nå, det er da fint. Værelset. Det her, det var derfor det her hotel blev valgt. Ja. Det er rimelig nice. Så flot. Dejligt fransk balkon. Look at this. Pretty. Hvad siger vi så bare? Jeg er så glad. Det er så lækkert. Og det er dejligt varmt udenfor faktisk. Så 19 grader udenfor, 19 og grader. Sol en gang imellem. Lige nu er der sol. Ja. Ej, det bliver gødt. Perfekt. Og badeværelset. Herud til. Så vi vil nok lige pakke ud, eller lige sådan lande. Ja. Ja. Jeg er simpelthen over excited lige nu. Hotellet vi er på, det hedder Hotel Matisse. Jeg kan se det her faktisk. This one. Og det ligger ret tæt på Champs-Élysées, som er sådan, ja, et virkelig fedt område i forhold til shopping, og sådan, man kan komme sådan ret hurtigt hen til de fleste ting, føler jeg, sådan, som vi er interesseret i. Så, that's nice. We are getting ready. Vi har en lille body på fra Zara. Og så fik jeg det armbånd, og den her halskæde er søde Ida. Det var meget sødt af hende. Hun er sgu en dejlig en. Så det er outfittet. Vi har lige fået spist os en lille sandwich, og nu går vi lige lidt rundt her ved Champs-Élysées. Og jeg skal nok købe mig en lille taske nu her. Så det vil vi lige prøve at finde den butik. Og så må vi se. Jeg har kigget på en taske her, her fra Jacques Mousse. Så jeg står lidt mellem to, så det skal vi se på. Ja, den er også nice. Med det der materiale. Den der synes jeg også er ret fed. Den er også fed i det der materiale. Også lige min farve. Ja. Ja. Nice. Det er den her, jeg har kigget på hjemmefra. Så det kunne godt være, at det var lidt eller en lille meget. Den er vildt flot, den der. Den kan jeg så virkelig godt lide også. Nej, brun i brun er ikke, den er ikke så god, men den er vildt flot. Ej, den skal jeg lige kigge. I got the bag.
Vi har været rundt i byen helt lidt af, og nu er vi kommet tilbage på værelset. Klokken den er faktisk 21, og vi er i gang med at gøre os klar til at tage ud og spise noget mad. Gør det bare lidt stille og roligt i dag, men skal ud og have noget pasta, tror jeg. Ja. Ja. Mm-hmm. Skal vi komme afsted? Let's go. Ja. For et bad. Så er vi stået op og er i gang med at gøre klar til dag 2. Kunne jeg måske låne en af de der basis toppe hos dig i dag? Nej, ved du hvad, det kan faktisk godt være, at jeg måske bare bruger min sorte. Jeg skal lige prøve at se, hvad der ser godt ud. Det må du gerne, hvis det er. Jeg har taget teklebukser på og Skims t-shirt sort og den her Jeff Avenue cardigan i sådan en cremefarve. Jeg føler den her farvekombination er okay. Så det er det, vi ruller med i dag. Skal jeg bare lige have lavet mit hår. Det her, det er sådan lidt sjovt spejl. Jeg skal til at åbne tasken, som jeg købte i går. Så kan I lige få lov til at se, hvilken en jeg gik med. Vi er på vej over til en café, hvor vi skal have noget morgenmad og noget kaffe, eller det bliver nok lidt mere en brunch, fordi det blev lige lidt senere end antaget. Ja, så jeg tror, vi bare skal igennem de her sådan haver, og så er vi der. That's nice. Det er så flot, sådan alt er sådan sprunget ud, men vejret kunne godt være en lille smule bedre, men vi klager ikke, fordi det regner ikke. Og det gjorde det lidt i går, så så skal vi herind og have lidt morgenmad. Så har vi fået lidt mad her. Portion pandekager og avocado toast til deling. Og lidt iskaffe. Mega lækkert. Det ser så godt ud. Yum. Vi er lige gået fra caféen. Det var mega lækkert, det der mad. Og kaffe også. Så nu er vi gået herhen til Louvre. For lige sådan at se os lidt omkring. Og ja, få set det også. Mange mennesker. Hvor er hun? Så går hun bare langt væk. Her kommer. Der er så mange mennesker, der sådan tager billeder og sådan noget, men det er lidt hyggeligt, synes jeg. Og ja, vi suser også bare rundt og tager lidt billeder. Det er så pænt. Jeg er så varmt lige nu, så jeg har lige sådan smidt min jakke, og vi går lige nu i den have, der sådan er ved siden af Louvre. Vi går mod Eiffeltårnet nu, og ja, solen skinner, og det er dejligt, og status er, at alt er godt. Thank you.
vi er kommet frem til Eiffeltårnet, og ja, solen skinner, det bare så smukt. Så. Nu er planen bare, at vi sådan hygger lidt rundt her, og så ja, bare nyder, at vi er her. Nu vil vi lige finde noget at drikke, fordi det er så mega varmt, men det er så dejligt, så jeg kunne virkelig godt drikke en iste. Ja. Ja, lad os se på det. Så er vi kommet hjem til hotellet og har shoppet lidt lækkert, som vi skal herud og spise. Så kan vi åbne. Vi har købt nogle croissanter, som I så, og oliven og nogle chips. Hygge, hygge, hygge. Så skal vi spise og hygge, ikke? Skal vi. Så er jeg blevet færdig med at gøre mig klar til, at vi skal ud og have noget aftensmad nu her. Vi tænker at spise noget pizza, hvilket bliver lækkert. Ja. Så det er dejligt, vi har en god aften i vente. Så er det blevet sidste dagen, og vi er stået op og gået ud for at finde noget morgenmad. Ja, find os en kaffe, hvad jeg vil sige, og sætte os inde i en park og nyde det. Så fik vi fat i croissanter, og så er det bare kaffe. Så har vi fået spist vores lækre croissanter. De var faktisk virkelig gode. Kæmpe anbefaling. Nu vil vi lige gå en tur her i parken, fordi at der er et museum, vi gerne vil på. Det hedder noget med orangeri. La orangeri? Ja. Så vi tror, at fordi vi er under 25, så kan vi måske komme gratis ind faktisk her i Paris på alle museer. Men det vil vi lige undersøge nærmere, når vi kommer. Nå, skal vi smage på det? Ja. Min er også god. Og nu kom solen. Det er skønt. De var vildt gode, de der margarine. Jeg var helt vild med rosesmagen. Lidt sjovt, men der fik jeg også en is i går, der var vildt god med rosesmag også. Så det kan jeg meget godt lide. Nu skal vi lige have lidt at drikke. Så vi går lige på Starbucks og køber en limonade eller et eller andet lækkert.